Du lånede bolden, og nu har du bare skudt den der. Jamen det var bare fordi, du sagde, at jeg skulle jonglere, ikke? Nej. Jo. Okay, skal vi ikke bare gå ind og tage... Fint. Ej, prøv at se det der skid. Ej, shit. Her vogter jeg. Ej. Så der... Ej, det her, det er for klamt. Det er sgu da klamt, det her. Ja. Ej, jeg tør ikke det her. Det tager jeg heller ikke. Men vi er jo nødt til. Jeg har lånt den bold.